Vi står her nu og venter på, at min far kommer kørende heroppe fra med en havetraktor. Vi kan lige ane ham deroppe. Der kommer han op, og det er altså ikke fordi, han har mistet kørekortet på grund af drikfældighed eller lignende. Det er simpelthen fordi, han har tilbudt assistance til at hjælpe lidt til nede i vores have. Ikke fordi græsset er langt eller noget, men det kunne han tænke sig. Det er godt, de tror ikke sådan det der. Jeg går lige op. Og vi står jo nede midt i hjertet af Oksbøl. Heldigvis er der ikke så mange biler, men det kunne da nu godt have været bare for skægt. Det er jo svært at følge trit med den fart. Det er godt, han ikke hjemme, var det aldrig så lov til. Hvorfor fanden gjorde du det? Hvordan var turen, far? Det var godt. Man er helt finder på så meget opmærksomhed. Det gik langsomt.